Hej med jer. Velkommen ud i marken. Både kom helt tæt på hernede, så kan I se. Nu er vi lige ude i marken for også at se, hvordan kartoflerne ser ud herude. Og prøv at se her. Der er masser af dejlige kartofler herude. Og det var egentlig også for, at vi lige kom ud i marken og så lidt, for nu har vi snakket meget om, hvad der sker nede i potten. Og det her, det giver også et reelt billede af, hvad der faktisk også sker nede i jeres potte. At der er nogen, der er blevet begyndt at blive så store, som vi ser her. Men der hænger altså også stadig nogle små nogen på her, som vi også kan se. Den der er også meget lille, og den her også. Så de her kan sagtens bruge lidt mere tid ned i jorden. Men omvendt, så er de her jo begyndt at få en rigtig fin størrelse, som vi gerne vil have som en ny kartoffel. Så det her, det sker også noget i jeres potte. Det jeg så, dengang vi tog op af potten, det var, at jeres muld, det I putter i, det er ikke lige så sandet som det her. Så det skal man også være opmærksom på, at herude i marken, der har vi noget helt andet jord, vi kan lægge kartoflerne i. Så de har det altså lidt anderledes. Det er ikke lige så kompakt som det, der kan være i jeres potte. Men der skal nok komme kartofler, og det er jo det vigtigste. Og nu kan I se her, hvis vi lige drejer kameraet, så kan vi se, at vi er i gang med at tage op, og det støver helt vildt, og det er rigtig, rigtig tørt lige nu her. Og det kan I også se på optageren, at det støver, og det er jo fordi, at vi ikke har fået vand i rigtig, rigtig lang tid. Det er heldigt, at vi kan vande kartoflerne her, så nu kan de stadig leve, men alt andet er jo rigtig, rigtig tørt. Så det sætter også en begrænsning. Og nu når vi snakker om vejret, så plejer vi jo faktisk at sige, at Danmark er et rigtig godt kartoffelland. Og det er det også. Det er bare lidt mere udfordrende år, nu når vi ikke har fået så meget vand. Så vi er jo så heldige, at vi godt kan vande dem. Men ellers, så vil jeg faktisk sige, at heroppe i Norden er vi jo rigtig kendt for at være gode til at lave alt det, der skal være stivelse, altså alt noget, der skal være nede i jorden. Og det er også det, vi plejer at sige. Så ja, kartofler har vi altid haft, og vi har spist dem i rigtig, rigtig, rigtig mange år. Og som jeg plejer at sige, i helt gamle dage, og det er jeres bedsteforældre og oldeforældre, jamen der brugte man egentlig kartoflen til at spise året rundt. Og det var faktisk der, så bevarede man den i en, altså nogle steder, hvor det var optimalt at gøre det. Oftest i en krybekælder eller sådan nede i kælderen. Og så fandt man ud af, at man kunne opbevare kartofler året rundt. Og det kan vi også her hos os. Så vi har stadig kartofler, som ikke er nye kartofler, men nogle vi høstede sidste år, som vi stadig har på lager og sælger ud af. Så kartoffel er altså en rigtig, rigtig god grøntsag, fordi vi kan spise noget rundt. Og nu er det jo så bare ekstra godt, nu når det er de helt nye og tidlige kartofler, vi tager op her. Men vi har også stadig vildt af kartofler.